Okay, mine damer og herrer, i dette program prøver jeg at komme op i en gynge og ud igen. Begge fødder op. Nej. Nej, det er, jeg spørger lige min professionelle ekspert, ikke? Sådan, og så dypper jeg ned. Ja, og så det andet. Nej, du skal. Den der. Nu sidder jeg så, som I kan se. Og nu er vi gået i gang med showet. Nu skal jeg til at komme ud igen. Anders, så skal du kom nu skal vi lige have en fløjtemelodi. Og nu skal jeg til at komme meget spændende ud igen. Nå. Første forsøg. Det virkede ikke, som du kan se. Andet forsøg. Det virker heller ikke. Så vi tager en minuttens gang. Nu må jeg prøve at gøre noget seriøst. Jeg vil starte med at sætte mig bagover. Jeg vil sidde og kigge lidt på himlen.